Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Det vil jeg helt gerne. Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Det vil jeg helt gerne. Det vil jeg helt gerne. Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Det vil jeg helt gerne. Hvis jeg skal være helt ærlig, så er jeg nok en af de mest liderlige mænd i hele Danmark. Ja, fandme ja. Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Ja, fandme ja. Det vil jeg helt gerne. Er nogen det, at jeg kan slække fiser på? Ja, fandme ja.